Elias! Det er et fucking ultra kill. La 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 la. La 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 la. Fuck, det gør noget, det der. Jeg tror, Løjhul, han er ved at få et flip. Au. Nej, det var bare... Er du ved at få et spastik flip? Nej, det er fordi jeg kæmper mod 2. La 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 la. Det der er sådan spastik faktisk. Det var også meningen. Spastik flip. Shotgun. Ej, din lille pige. Jeg fik et chok. Miss. Jeg misser. Fuck, det holder mis. Jeg elsker mis, det er dejligt. Det er dejligt at misse. Det er så sexet. Det er ikke rigtig guld. Okay. Kender det godt. Men hvis det er så hot og miss, ikke også? Hvis det virkelig... Fuck, men så burde det være hot. Jeg skal bare videre, kom så. Så var satan Benny. Benny, hvor fuck bliver du af? Benny! Den ligger ovenpå. Jeg nakkede en. Jeg er god. Nakket hacker. Ej. Og så blev det også hack. Han hedder sgu ikke Apple Horse Shop. Hvem var det, der sagde det? Dig. Nej, det sagde du lige før. It's god like. Næste gang så får du legendary. Det gør jeg. Yes. Ja. Det ved jeg, for det håber for. Næste gang du får et eller andet, så er det legendary. Det er ligesom i, hvad hedder det, LOL. Nej. Der er det, jo, der er det også godlike og så legendary. Jamen det er sgu da ikke LOL her. Nej, hallo, Apple Horse han Yeah. Nej, LOL Pavel, nej, du Jeg kæmper som en mand. Last man standing. Au. På min skærm skyder 400 meter væk fra dit ansigt. HACK. Hack. Det er så sjovt, når man rammer jorden, så stopper man bare. Hallo, I må altså ikke lige skyde mig. Kom så, kunne lige skyde ham. Bum, bum, bum. Kom så. De andre har læftet. Fuck, hvor dejligt. Hallo, hvad der sidder og flapper? Det var det mig, der chillede. Goddammit, Gulli. Juhu, jeg fik en AVP. En AV. Kom så er misten, 100. Okay, Gulli, hvis du mister den nu, ikke? Og så begynder jeg at græde. Mist den. Jeg græder. Jeg vil lige mærke, at det er din dildo. Elias, jeg er bare så hurtig i dag. Kan du smage det? Jeg tror, hvis jeg skal have den her frem. Kan du smage hurtigheden? Smage dit blod. Gulli, du ved godt, jeg optager. Gør du? Ja. Fuck, hvor fedt. Din hår. Hvad? Yeah! Nå, det var prøv lige. Dit hack, det bliver lige fjernet, når de andre bliver ud. Big chicken. Nej, dit hack bliver fjernet, når folk kommer ind. Og toast. Og danke. Ej, så han ham ikke. Hvor der? Kan du ikke se ham, eller hvad? Ud og knæk. Ja, så går vi fandme afsted. Are you blind? Jamen, han er fucking blind. Lily. Oh, fuck. Find fejlen. Han er ovenpå. Hallo? Hej. Ej, prøv lige at være en mega noob. Fuck, han er kring. Han er også blind. Er det ikke det? Det er sjovt. Fuck, det er sjovt. Det er kraftigt sjovt. Og kæft, du hygger dig, hva'? Hej, mor. Au! Ej, dø derovre! Au. Han går upstairs, Lollipop. Hvad? Han går upstairs. Hvem? Nej, du skyder mig kraftedeme ikke. Nej! Han skyder mig godt. Jeg kan ikke ramme så godt med en gøjle. Fordi den der fucking kylling i. Bop. It's a big chicken. Hvordan der... Lav en knife fight. Hvor er givet? Where's the go? Han er den kylling.
Where's the goat? Goat! Nej, han er sikkert over plant bomben. Goat! Skal jeg have nogle toast? Lol, det lød virkelig som om du nu slår en brud. Hallo? Ej, prøv lige. Hold kæft, hvor er han det? Nej! Ej, prøv lige. Åh, det er sjovt. Jeg kan ikke spille det. Okay! Ja! Nej, jeg missede! Gud, hold nu kæft. Nej, det var fandme. Jeg har lige min lortegun. Det der grin, Gulliam, bliver jo ved med. Jeg har bare ikke noget luft i mine lunger. Au, jeg er blind. Hjælp. Au, for satan. Nej, jeg faldt ud over. Hvis du ikke har luft i lungen, så skal du ikke trække vejret. Åh, var det mig? Nej. Ja, Elias. Elias, din kæmpe kylling, mand. Din fede kylling. I'm a chicken. Ja, du er. Fed. Jamen, jeg giver ikke ondt nu mere for at høre den der kyllingelyd. What the? Kyllingelyd? Er der ikke? Hej. Halløj, Spazi. Dør nu. Drej lige rundt. Hold op. 360. 360. Mhm. Fanden er 360. Okay, men Elias, hvis du kommer mod hinanden, eller bare en eller anden. Han går op på taget, ham. Den bitte der. Hannibal. Vi vinder ham i luften. Hannibal. Ej, prøv lige at holde op. Jeg døde af ham. Au, det var pinligt. Kom så, Elias. Wow. Hvor er vi stive? Fight! Francis! Hvor mange liv har du, Elias? Hvor mange liv har du? Flygter du? Hvor mange liv har du? Se det. Se det! Kom on, der er tid på bare det ved det. Nu dør Gulli. Kæft, du ringe. Kom nu. Ej, okay. Du stak ikke engang ud efter mig. Gulli han slår normalt, altså han laver ikke højklik, han slår bare normalt. Nå, skal man lade højklik? Ej, Slap hvad op. fanden er cheat på? Ej, stop. Ej, det er bad, det kan man købe. Det er heller ikke dig, jeg skyder efter. Det er din fucking ven. Nej, det var din ven, mand. Au! Og blind! Lad være! Au! Fuck, du vil gå lidt ud med det der. Ej, jeg slog en fucking stor skid der. Det var fine. Det var fucking cool. Ej. Hvad du drikker, Gulli? Jeg drikker ikke noget. Jo, jeg drikker bøssesaft. Gåsesaft. Nej, bøssesaft, din idiot. Gåsesaft. Gåsesaft. Ej, hvad? Mega glad for, at jeg har det her på video. Ja. Hvad er det gåsesaft? Han er fucking kylling. Fuck mig. Hvorfor vil du spille knife fight, når du er så fucking lort til det? Hallo, du skød ham i maven. Gud, du døde en mega noob. Yeah! Det skulle du ikke give, det er bare, du burde føle, du burde have rigtig ondt i maven lige nu. Gulli er rigtig glad for at Er være skam eller what the fuck? Ja. skam. Skambasser. Hvad fuck sagde Han jeg? er skambasser, det er mad. Hvad, mor? Noget mad, det der tandoorisk køkken. Ja, jeg ved heller ikke lige, hvad jeg sagde. Hvem er Tandoori? Nå, ham fra Chowder. Jeg havde bare ingen barndom, da I var små. Jo, vi havde. Så ham fra Chowder, ikke? Ellers havde vi ikke været små. Hey, det er så! Ej, hvad så der, mand? Og så der, mand. Tandoori! Nej, nu er jeg ikke, jeg gider ikke. Ej, dreng, chill dig! Jeg vidste, jeg skulle have købt. Ej, du vil ikke dø. Nå. Nø. Nø.
Kom Okay. op. Mis. Så jeg skal så se på Jeg falder sådan bare en. ned sådan slasket. Jeg falder bare ned sådan kartofler. Ej, så... Ja! Skulle du se mine fødder? Ja, Goddammit. jeg har 2 liv. Fuck, man. Du må kraftedeme have et sygt bryst, hvis du kan overleve 400 skud i brystet. Mm. Kæft, er også 2 HP. jeg må til at se videoen, det sprøjtede bare med blod. Mm. Den er nok lidt dårlig grafik. Sagde mig det der for et lille hoved. Lille hoved. Nej. Hvad? Hej. Han planter! Nej, jeg gør ikke. Pinter han? Fanden gør du så? Ej! Hvorfor kunne du ramme hovedet hver gang, din fede hacker? Du kan selv se, at jeg kan på videoen. Hvordan kan du ramme hovedet hver gang? Fordi jeg kan. Det er fordi han er hacks. Nej, hej. Ja, jeg Jo, du skrev cheat ned i chatten. Nej, jeg gjorde ej. Ej! Jo, jeg gjorde. Fuck dig, Gulli. Det har jeg gjort. Nu er du så smil, det var sådan en klamt joker-smil. Hvem gør det? Hallo? Du kan selv se på videoen. Du skal ikke plante bomben. Hej. Ej! Prøv lige, hvordan kunne du overleve et shotgun skud i hovedet? Jeg sagde det, Elias. Hacks. Hej, fuck. Jeg hacker ikke. Jo. Hvad skal jeg tage den her eller den Har du så her? mange HP der, eller hvad? Nej, jeg har 100 HP og 100 armor. Ja, 100.000 HP. Ja. GG, kraft. Jeg ikke gå ned mere. Men fuck altså mig på... Vil lige lade mig sutte, ikke? Nej, det kunne jeg ikke drømme om. Det drømmer du om hver nat. Nej, nej. Jo, du Hvad fanden er det for en syg tanke? Mickey Mouse, mand. Hvad er det for en syg tanke? De store fede fiskefjæs. Jeg behøver ikke engang at lave et lys og stemme. Ja, Ja, der er jo guld i den der. Jeg fucking ondt. Mickey Mouse. Okay. Mickey Mouse. Matt, du skyder med en shotgun. mig. Hvad har du shotgun? Ja, jeg har en snotgun. Godt er For, bare snot. for snotguns, de snotter. Jeg ser mig for. Hvad satan? Hvad satan? Nu skal jeg lige ud og hacke igen. Nej, Hvad satan? Kom her. nej, det er ikke meningen det der. Hallo? Hej. Hvordan kan du one-shot mig? Gør jeg Okay, så det? du skal have 400 shotgun skud, og jeg skal have 1 skud i foden. Nej, jeg når det ikke. Hvem med burning hell? Jeg tror lige. Kuleren sad bare ved at dø af grin. Ja. Jeg tror ikke, at han ikke dør. Jeg dør så nemt. Hvad er dit problem med det? Jeg dør pisse nemt, og du skal have 400 skud i brystet. Det skulle jeg da ikke. Jeg skulle have 2 skud. Nej, det var ikke 2 skud. Det var fucking 3 skud. Nå, okay. Nej, det var faktisk 4 skud. 4 skud. Det er fandme be wrecked in the ass, motherfuckers, man. Gud, skal vi nakke ham. Ja. Swallow it. Swallow. Pille in the mollow. Nå, jeg står lige lidt stille. Get wrecked, bitches, man. Kulli? Mm. Nej. Hej. Hvordan gik det i dag? Det ved jeg ikke. Hvordan gik? Dårligt. Dårligt, ja. Okay, undskyld jeg sagde, det ved jeg ikke, jeg mener. Dårligt, det gik fucking helt dårligt. Men nu skal vi lave et headshot. Ja, satan. Sig mig, hvad sker der? Ja, du kan dø, man. Ej, jeg skal lade! Nej! Græs kællemel. Ja. Ej, du! Damn, jeg er god. Fuck, har en hård hjerne. Ja. Der var bare 400 skud, der er bare flad igennem. Ja. Det bliver sådan en psycho. Man skal have en hård hjerne, så. Mhm. Jeg er også hård. Du lavede lige hoppeskills. Fordi han skyder. Fordi jeg udfordrer til at stå stille. Du failede. Hvad fanden var det? Det var Arne. Har du ikke lidt ondt i hovedet lige nu? Eller sådan noget? Nej.
Prøv lige. Det her det er klassisk. Hvor det var synd for dig, Elias. Er du mad? He's mad. Au! Nu bliver det pisse easy, men det var ham der. Au! Så. Ej. Gulli, prøv lige. Du er sådan lidt, du er sådan lidt på hyper lige nu. Du skulle ikke have spist den mus. Nej. Ej, Gulli. Vi skal bruge en partner. Så man gør det med piger. Nej. Hallo? Nej, nej, dude. Ud med bomben. Ud med bomben. Så er også går ud med bomben. Kom så, Gulli. Hvor fanden er du henne? Hvorfor bliver vi? Det er stille her. Ja. Nej! Nej! Wow. Nej! Dør! Nu. Må man ikke? Det må man ikke. Hvad må man ikke? Man må ikke hacke. Nå! Så er det godt, jeg ikke gør det. Prøv lige at tage det af. Det har jeg også. Prøv lige at tage det der hack af. Ja. Det er for long ass time siden. Long ass time siden. Ja. Hvad? Long ass time siden. Hallo, Gulli, han er i vores spawn. Ej, jeg er ikke. Fuck. Gulli, han er i spawn. Au. Døde. Du må ikke slade, hvor jeg er. Nej, jeg så det heller ikke. Jeg så bare en fed røv. Så er min fede røv. Han er i Afrika, Gulli. Det er venstre, højre, opad. Kig til højre, venstre, højre. Jeg sidder bare forbi ham. Gulli, bagud. Skal bare gå bagud. Shut up, du er død. Miss. Ej. Hvordan kunne du miss? Nej, hvor var jeg kniv frem? Jeg kan godt se, at det er ret nemt nok, Gulli. Ej. Så er jeg bare sådan en pickgun op. Okay. Hvad er det så sjovt? Jeg ved jeg ikke. Gulli. Har du overhovedet nogle humor? Så det lyder, man griner. Ja. What the Det fuck? er sjovt. Det hedder swallow. Det er sådan en lille kanon. Jeg synes, det lyder som Det er noget sådan en slim. flunk. Det lyder som slim. Så blablabla. Hvor fanden? Det Hvor fuck var det? GG, prøv lige at være nice og skyde igennem luften. Det gjorde jeg heller ikke. Fuck, hvordan kan du se mig? Jeg sad der, hvor du sad sidst og nakkede mig. Nej, Gulli mener jeg. Ej, det... Fuck, det er ikke samt, så du bare fundet. Det er mit sted, det der. Okay, GG. sorry. Og det er sgu en dag, sorry. Og så skulle du give mig. Look it wood, that was just me. Ej! Du har fået et skud i dig, jeg kunne se blodet, det flød. Gulli, du må få mig til at grine. Ud! Okay. Jeg kan ikke koncentrere mig. Okay, det er jeg oprigtigt fucking grottet ked. Så hun lige Justin Bieber. Nej! Den der Justin Bieber girlfriend. Hvad sagde jeg? Den der var Justin Bieber girlfriend. Oh. Fuck, jeg er chok. Ud med dig. Ud med dig. Kartofler. Ud med dig. Det ene er virkelig en stik kartofler, der man bare falder ud. Nu klør du. Bare du lyde, det må bare lige lort. Ej. Det er sådan præcis. Der, Gulli, giv mig lige den der AV. Hvorfor? Giv brug den. Hvorfor? Brug den. Hvorfor? Hvor fanden er du henne? Jeg er i Afrika. Oh, fuck. Der var en der kom forbi der. Miss. Du har en fucking... Prøv du at dø, mand. Hvordan kan du ikke dø? Fordi jeg er god. Jeg presser mine benmuskler mega meget. Der her går lige Molly. Hvem er det der? Ej! Hallo? Hvorfor
skød du mig igennem væggen? Og hvordan kunne du overleve 1, 2, 3, 4 shotgun skud i dig? 1, 2, 3, 4. Nok fordi... Hvad er du Iron Man eller sådan noget? Ja. Jeg er iron over hele kroppen. Kroppen. Men det er ikke diamond. Ja. Gulli kigge. What the fuck? Illidan. Ja. Illidan. Illi. Gulli bag dig. Gud, han er jo ikke over ved sin base. Dum. Nå. Nå. Han er i gang med at plante den fucked up bombe. Nå. Så du ham ikke? Han gik Så lige ikke. der. Fuck, du er blind. Ej! Så kigger du bare ned i jorden. Nej, jeg vil ikke kigge ned i jorden, jeg vil kigge ned på den der dæmpe. Har du? Han hedder Peaks. Nej, Ej. Panel 6. Panel 6. Psik. Hallo! Fuck, jeg missede. Eller hvad? Ej, okay. Madale! Hvor er det sygt. Så var der bare sådan en spade. Madale. Hvor er det sygt. Han er bare gået glip af det hele, så var der bare sådan en monkey. Matsala! Ej. Nu er mig mod 2 igen, jeg skal lige lade. Fuck, et grimt billede, prøv lige kig. Han siger, Det er ham selv sikkert. han siger sådan, han er sådan en russer. Nej, han er russer. Au for satan. Gulli! Godt så. Fight to death! Nej, Elias! Bop. Din Ja, fede, Elias! din fede kylling. Må jeg se din pande? Er det ikke lidt nats? Det gør det ikke lidt næs. Jeg tror det gør meget næs. Jeg kan ikke købe så meget. Det kan jeg sgu. Jeg er lige... Ej, prøv lige at være nederen. Gulli! Så bare Hvorfor kigge? Jeg kan lide, du bare kigger amok sådan blablabla. Gimme that. Gimme that thing. Prosit! Ej, du til min fødder. Pixel. Jeg sukker. Prosit. Hvordan ved du, han er russer? Det bliver han ligner en russer. Jeg synes, han ligner en amerikaner. Synes du? Yep, eller Amerikanere og russer, de er godt nok ikke gode venner. det vil Hvordan fuck vidste jeg så er den klamme kartoffel? jeg. Svensker og danskere, de er heller ikke lige så glade for hinanden. Er de ikke? Nej, fordi der var krig mellem Danmark og Sverige i gang. Seriøst? Var der fandme også mellem Norge og Sverige og Norge der. der. Han har sagt typisk Danish people i deres video. Og så har han også lavet sådan en ond grin, fordi Danmark ikke var på kort i den bane. Ej, jeg glemte at tage kylling. Nå, Sverige og Danmark, de har ikke lige så godt forhold. Så man kan ikke være venner med PewDiePie. Det kan man godt, hvis man er dansk. Men altså, det er bare sådan. Er PewDiePie der svensker? Ja. Ah, Det er det, Gulli. Ej, hvor fanden taler han så engelsk, hvis han Nu er må svensker? kraftedeme holde. ej. Hvordan taler han så engelsk, hvis han er svensker? Ej! God idé. Nej. Er det for at folk kan forstå ham? Jeg ved, hvad jeg skal kalde den her video. Hvad? Jøl dummer ligge. Gulli er fucking dum. Kæft, Det var sgu da ikke sjovt. Jo, det var. Hvorfor? Ellers skulle der så Gulli, han sidder bare. Ej! Ej, shit, man. Granater kan fyre. Ej! Nej, GG, tror jeg bare. Skulle lige bag dig. Blablabla. Skulle lige tage knife fight. Gulli, så du en kylling. Skulle lige Gulli, og jeg vil gerne slås knife fight, men nu giver jeg åbenbart ikke. Det giver jeg ikke. Det giver jeg kræft ikke. Granat, det gør fyr. Skulle så du ham ikke?
Jo, jeg gjorde. Ja. Han blændede sig selv en spade. Kom nu, Gulli! Og han lader Ja. heller ikke godt, når han samler den op. Ej, hvor skræd. Gulli. Bare rush. I gid. Godt det der. Du når det ikke. Okay, du har så defuse kit, har du ikke? Næ. Nå. Jeg Du når når det det. 3, 2, 1. Pis. Den var fandme tæt på. Næ. Lol, det blev diffused. Det var sådan en diffused mærke på den. Bare jeg burde, jeg havde diffuse. Hvad hedder det? Bitte diffusing. Ej, Gulli gav mig et mega stort. Det var et mega stort motherfucker chok. Ej, Gulli. Ej, han hacker. Fucking. Han hacker sgu da. Hacker. Prepare to fight. Bag dig. Nej, jeg ved godt, det er fordi han har 400 liv. Nej, men det stoppede. Det var bare sådan noget preparing to fight. Og Oh grunden shit. til, hvorfor han har 400 liv, det er fordi nok fordi han er 18 eller sådan noget. Mig? Bam! Nå, ham? Pusher ikke for det. Boy. Så det kan nok ham, så det er nok ikke noget hårdt arbejde. Just kill. Dø med dig, din fede pik. Shit. Du er low. Jo! Tror ikke. Er du ikke low? Jamen er du ikke det? I don't know. Jo! Unja, du lå en unja. Last people. Ej, din fede kylling, mand. Kan du restarte den? Nu, Gulli. Pøls. Nej, det er ikke det. Det er det her. Okay, hvad så? Hvad så? Hvor er du? Nå her, hvad så? Nu rykker vi. Hvad så? Ja. Ej, jeg troede det. Bravo! Hvorfor klarer du? Fordi det er bare flot. Jeg elsker hackere. Jeg elsker dem. Elsker dem. Det er ved at få rimelig meget spas af ham her. Pixel! Nå, hvad hedder du? Ja, Pixel! Jeg kommer fra Amerika. Fordi jeg hedder Pixel. Jeg går bare rundt og laver e-sport, fordi jeg er Pixel. Nu laver også en Big Chicken. Big Chicken. Bop. Oh my god, man, Pixel. Omogo. Den der tykke måde. Omogo. Det er det Gulli her, han er rigtig russer. Shit, nej! Jeg nåede det. Hallo? Gulli, du sigtede ikke engang på hans ansigt. Kuglen fløj bare mod hans ansigt. Gulli, du er da russer. Ja! Du er da russer. Hvad var det for et hack? Fucking kom hurtigt hen til os. Gulli, man kan ikke skyde igennem det der. Det ved jeg godt. Hvad skyder du? Hvad? Mutant D. Nu, hvorfor bliver vi røvflækket? Jeg kan ikke åbne den her dåse, mand. Så du siger bare, Hallo? Er halvdelen af dit hoved lige flået af en shotgun? Du skød ikke engang. Au. Oh my god, Pixel, eller hvad fuck du hedder. Hallo. Nå, hej Pixel. Pixel. Hej Piggius Maximus. Au. Hvorfor skyder? Piggius Maximus. Det er jo den her video skal hedde. Hvad? Gulli, den fede tøller. Nej. Jubenjøl. Jeg får dåsen åben. Harald. Jeg åbnede dåsen. Fik du åbnet den? Jeg åbnede dåsen. Mm? Nu er Ses!